Godmorgen. Jeg er næsten lige vågnet, og jeg er hoppet i toget, fordi Nicolaj han er lige i bad, og så sker der noget rigtig sjovt. Vi skal bare lige hurtigt have noget at spise først, og så møder... Tænk godt, der var noget der. Ja, det tog vi. Men så skal vi mødes med Chris, fordi at vi skal ned til negledamen, fordi Chris han skal lave lange akrylnegle, fordi han har tabt chance. Og ikke nok med det, så sker der noget andet sjovt, og det er, at Nicolaj har også tabt en chance, og han skal have lavet sådan... flætninger med sådan noget farvet hår i. Jeg ved ikke, om jeg har set det før, de der braids. Det skal han i hvert fald have lavet. Jeg ved ikke lige helt, hvordan det kommer til at se ud. Det bliver mega sjovt, så jeg tænkte, jeg vil tage jer med på det hele. Det er sindssygt for let, der skal til for at gøre jer hos række. Det er jo klart, når du laver baghopsangreb. Du er en freak. Sidder du og spiller? Jamen det er fordi, at jeg tænker, at vi skal prøve at lave noget grineren her den sidste dag. Nu skal vi for kan lave en DJ-bug. Jeg har jo ikke nogen, der gider. Hvis det er en pult, så må vi jo ligesom være kreative på en iPad. Jeg venter på, at der sker noget rigtig fedt lige om lidt. Det gør det overhovedet ikke. Okay, men så vender vi tilbage til Toby. Ja, ja. Ja, det gør vi. Så går vi. Så går vi. Så du kan få flætninger i flotte hår. Jeg elsker det virkelig, også fordi det er mig, der har kørt chancen på begge to. Har du sagt, at Christian skal have lavet negle? Ja. Shit. Det er det, jeg skal have lavet flætninger sådan, men jeg tror ikke, Christian forstår, at man ikke kan få sådan en negle af. Altså, når han får den på, så kommer han til at på i 2 uger. Ja, og selvfølgelig kan du godt sådan klippe det af, ikke? Men så er der bare sådan en stor tyk lag ovenpå alligevel. Jeg tror ikke, I forstår, hvor mange gange Anna og jeg, vi er gået op og ned af den her dødsbakke. Det er hver gang, man skal ned til byen eller hjem fra byen eller noget, så skal man op og ned af den her bakke. Og ned er ikke slemt, men op er det er forfærdeligt. Altså, det er seriøst, det er en grund til, at man ikke orker at gå ned i byen nogle gange. Fordi det bare er så fucking hårdt at gå op ad. Det hele vejen. Derinde for. Hele vejen. Der er på toppen, vi bor. Godt være, den ikke ser så stejl ud. Men jeg lover jer for. Det hedder ham, der vandt turen i år. Jonas Vingård. Selv Jonas Vingård, han synes, det var træt at cykle op ad den. Kunne du ikke huske det? Ja, det er lidt så har vi fået besøg Chris. Glæder du dig til at få lavet din negle? Ja, rigtig meget. Så er det skamer, vi altså, jeg ved ikke, om du helt forstår, at du kan ikke få med. Altså, de skal selvfølgelig være lidt lange, men de skal ikke være for lange, fordi når du ikke er vant til at holde på, så er problemet, at jeg skal altså rive hans egen negle af. Ja, nå ja, okay, ja, det er rigtigt, fordi du kommer ind i ting. Alle hun er fucking gode til. Det ser faktisk virkelig knap ud. Der er vi på vej. Nej, jeg glæder mig så meget til det her. Så er vi her. Nicolaj er startet med at få ordnet sine fødder. Det der i stolen, det er der, man får lavet sin negle. Det er totalt undervurderet at få lavet for eksempel pedicure og sådan noget som mand. Det er bare meget bedre for fødderne. Jeg har ikke klippet mine tånegle i 2 måneder. Ja. 2 måneder, fordi det holder simpelthen så godt. Du er over i det lyserøde hjørne, ikke? Jeg er glad for blå. Så tager jeg sådan der med glimmer. Det lyserøde, der er den ikke god. Jeg kan så ikke tage den blå med glimmer. Jo, jo, det må du gerne. Jeg bestemmer selv. Tak. Så kan vi også lige kigge på, skat. Du vil gerne have en lyserød farve i, ikke? Det får du sådan en her i. Så bliver det flettet ind i dit hår. Det er fucked up. For him, akryl, like me. Lost that bet. Kom. Vi ser din egen look. Det skal jeg gøre. Det, der sker, det er, at hun har åbenbart ikke tid alligevel. Hun havde ikke lige forstået, at Chris havde lavet negle, bare han skulle ordne sin neglebånd. Nu går mig og Chris et andet sted hen, og Nicolaj sidder her og får lavet sin negle færdig, og så må Nicolaj jo få lavet sit hår senere. Jeg skal jo glæde mig til at finde hans reaktion på, at det er dig, der skal lave det. Ja. Ej, hvor er det varmt. Så varmt. I have like this. Akryl for ham. Ja, okay. Skal det være så lange? Nej. Ej, det er så sjovt der. Jeg flækker og griner seriøst. Så er han snart ved vejs ende. Han er ved at få farve på nu. Jeg er yderst glad for resultatet. Jeg er så glad for, det ikke mig. Jeg ville faktisk næsten hellere have lavet min negle, end jeg ville have farvet flætninger i mit hår. Mener du? Ja. Vil du også det? Nej. Det er jo gennem dine hænder. Jamen jo ikke. Er beautiful, beautiful. Det er very beautiful. Det har været en dejlig oplevelse. Jeg glæder mig så meget til at se, hvordan han kommer til at være, når han skal bruge. Det kan man ikke sige, men sådan, det er svært at negle på. Jeg har aldrig haft negle hele mit liv. Det er det værste del. Det er, jeg skal betale. Nice. Wow. Nice. Jeg synes, de har været søde ved dig. Jeg synes, de skulle være længere, for de ligner næsten bare, du har negler på. Du er også ond, du er. Nå, så går vi op og får lavet flætninger nu. Yay. Jeg troede, jeg havde glemt det. Nej, sgu da. But do you think it's possible? Yes, yes. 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 Contour. Small, no? Si. With color. Yes, pink. Så er hun i gang. Ej, hvor bliver det godt. Se, der er ordentligt ud i lyset.
Se min store pande og mine tændinger. Lækker. Tak. Nu skal vi hen og have en navlepiercing. Og Chris ligger lige her og får renset sin navlepiercing. Så skal vi proppe den i efter, og det kommer til at gå ondt. Og til at gå rigtig ondt. Og Anton rydder op for første gang på sæsonen. Fordi jeg lige har skældt dem ud, fordi jeg kom ind på deres værelse, så ligner det lort. Det er klart, at folk de bliver syge, når de ikke kan noget at gøre rent. Det er ikke engang, jeg gør rent. Hvor lang tid du 3 uger. Gør den ondt her, Chris? Den er jo helt lukket til. Den kommer til at gå ondt. Den er ikke lukket til hernede. Jeg ved ikke, om jeg kan filme der. Det er måske bedre, at du filmer den. Ja, til god til. Ej, det lyder til god. Klar, prøv. Ja, ja. Okay, slap af derovre. Det var til godt så ondt, ja. Okay, så er vi ved at være der. Ej, den er helt god så. Det kan den ikke. Åh, jeg kom nu. Bedste! Ej, det kan den ikke. Den er god sammen. Er den det? Ja, det er den. Men det kan kruse ud i sammen. Okay. Nu skal du lade den igen på mig. Det er aften, og jeg gider ikke dem her i mere. Altså, de er pisse i tænder. De er allerede ved at gå ud. Derfor skal Anne mod håret. Altså, jeg troede, de blev lidt pænere, men mit hår er for kort, så det begynder at falde ud. Så nu falder den ud. Det var dejligt. Ej, de er fede, de her. Åh, det er så rart. Der er ikke engang kommet nogen krøller eller noget. Au, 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 hvad laver du, hvad laver du? Anna, hvad laver du? Åh, det er næst. Det er så dejligt. Prøv lige at overveje, hvor stort et hoved han har. Det er helt min underarm nærmest, der er helt lidt hovedskat. Prøv at overveje det. Ved, nu er det taget ud, og vi ligger og ser The Grey Man. Men ja, som sagt, så har vi sidste ankomst i morgen. Sidste gæst, der kommer på sæsonen, og jeg glæder mig. Vi skal op tidligt i morgen, så kan I sove rigtig godt. Kom så. Ja. Jeg har ventet på ham i lang tid. Jeg har ventet på dig i så lang tid, skat. Du kan ikke sige, kom nu til mig. Vi skal ned og se fodbold. Og så skal vi ud og spise med Mathias. Jeg har fanget en firben! Det er det første firben, jeg har fanget hernede. Tag din telefon. Jeg skal have et billede. Nu er den væk. Det er dig, der er hovedet. Skat! Det er dig, der er skat. Hvor er den henne? Jeg ved ikke, den er der. Den er der. Den er rigtig flot. Sætter vi den fri, ikke? Emilio, Catalonia, arriba! No, arriba Real Madrid. Barcelona, the best. Nej. Vi gustar Barcelona. Real Madrid. No, Barcelona. No. This is my friend. Prøv lige at tænke over noget sjovt. Prøv at overveje, hvor dårligt engelsk Emilio Hansen snakker. Det er sådan, jeg kan ikke forklare det. Og Nikolaj, automatisk, når man snakker med ham, både mig og Nikolaj, så slår man sådan helt over i det der sprog, han ligesom snakker. Det er sådan helt underligt. I'm crazy, Johnny. Okay. For at få de her poster, så skulle man betale en gin tonic per stykke. Så man betaler 3 gin tonic. Det er fordi, at people come in, people hit more. It's okay. So for now, I'm more thinking the list of the play, you know? But you said that last year also. Som om han er syg. Jeg gider ikke sige hej til ham. Det er hej til YouTube. Kom nu, vi får en 5'er. 5'er? Ja. Jeg kan bruge en 5'er til 5 euro. Godt, det er mig. Vi skal ud og spise nu på en ny restaurant, vi ikke har prøvet. Jeg glæder mig faktisk rigtig meget, fordi der skal være rigtig gode af det italienske. Glæder jeg? Ja, så meget. Mathias har lige været på arbejde. Han er så vild med den trøje, han går i den. Sidste vagt. Han tager hjem på tirsdag, og han glæder sig rigtig meget. Lige herinde. Det er da hyggeligt. Ej, den ser god ud. Den er rigtig god. Den er rigtig god. Så er du glad? Den er flot. Fuck, jeg er mæt nu. Altså sådan helt overdrevet mæt. Det tror jeg er strengende her. Vi har både spist pizza og dessert. Jeg har fået tiramisu. Food baby. Nej, jeg synes, du er pæn i den. Så den er lidt fæsen. Den er for lille til den. Ja, enig. Jamen, han har ikke flere rene. Altså, alt andet til det. Kommentar, hvis I synes, Nikolaj er pæn i hans trøje. Selv hvis jeg synes, Mathias er pæn i sin trøje. Ej, jeg orker virkelig ikke at skubbe op på den store bakke. Det er virkelig slemt. Jeg er på jagt efter en ny navlepiercing, og det er godt nok lige et større projekt, end jeg lige selv sådan havde regnet med. Men det er fordi dutten, den øverste dut, jeg ved ikke, om I kan se det, den er røget af, så jeg bliver nødt til at have fat i den nu. Så nu
skal jeg gå en lille tur. Det er også fint nok med alt det mad, jeg lige har spist. Skal få forbrændt nogle kalorier. Ja, og det er fordi, jeg gerne vil have en ring. Det er meget flottere, og de har den ikke nogen steder. Jeg har været inde i 5 forskellige butikker nu. Nu fik jeg at vide, at jeg skulle gå herned. Ja! Fik jeg at vide, at jeg skulle gå herned, fordi at de sikkert havde nogen. Det må vi se, ellers må vi købe en eller anden mærkelig en. Okay, så jeg fandt den her, og eftersom at jeg jo virkelig elsker guld, så har jeg valgt en i guld. Jeg ved ikke, om det er dumt, fordi jeg ved ikke, om der går kompetence i det. Men jeg tænker, at jeg har haft den i så mange år, så det må jo gå. Men jeg kommer lige til at kigge sådan helt tæt på den, så den går nok ikke så pæn alligevel. Ja, sådan det er 15 euro, det kan jeg lige overleve. The next day. Vi er på vej ned til årets sidste volleyball-turnering, og guiden har vundet én gang. Jeg håber lidt, de vinder i dag. Strandløv. Vinder du i dag? Vinder altid, når jeg spiller her. Jeg har fortalt, at de kun har vundet én gang. Jeg har aldrig sagt det der. Så du, hvor glad de blev, da de fik det, jeg skulle spille? Hvem hæpper I på? Strandløv! Ja. Kan du lige fortælle om Nikolaj? Fuck, hvor dårligt taber. Han tuder hele tiden, mand. Ja. Hvordan er vejret i dag? Jeg synes, at vejret i dag det er alt for varmt. Det er slet ikke min temperatur, det her. Hvordan går dit boldspil? Boldspil går ikke så godt. Nogle vil sige, at det er min egen skyld, andre vil sige, at det er teamets skyld. Jeg vil sige, at man gør hinanden gode, og mit team det var ikke særlig gode i dag. Er du tendens til at være en dårlig taber? Jeg har en kæmpe tendens til at være en rigtig stor og dårlig taber. Mit problem det ligger lidt i, at hvis jeg ikke sur og råber, så bliver jeg dårligere selv. Og ham deroppe, der råber der, han var udelukkende 50% grund til, at vi tabte. De tabte. Jeg har ikke tabt hele sæsonen. De lyver pisse meget. De har tabt hele sæsonen. Nej, vi har ikke. Jeg har ikke tabt hele sæsonen. Jo, jeg har. Det er den der. Så er hun får en burger, jeg får en pastelæt. Ja. Jeg har altid sund valg. Hold din kæft. Jeg spiser så sund ordentligt hernede. Og det er for tydeligt. Orange Zero. Det kan man godt se på dig. Ja, tak. Sonny prøver på at græde på kommandoen. Kan du ikke? Kan jeg ikke. Ved I, hvad jeg tænkte på? Jeg prøvede at tænke på, hvis jeg nu slog op med min kæreste, hvor ked af den ville blive. Jeg tror, du tænkte, hvor ked af du bliver det, og derfor du begyndte at græde. Ja. Derfor har jeg ikke kunne græde. Det skal være. Nej, det skal ikke være. Det har jeg aldrig sagt, skat. Det har jeg aldrig sagt, skat. Det er for sjovt. Jeg elsker dig. Hej. God middag fra Mallorca. Vi skal ud og spise nu lokalt. Tobi går her. Og jeg har kameraet med af den årsag, at Anne og jeg fik tabt et vedmål i går. Jeg ved ikke, om hun allerede har sagt det. Det gjorde vi i hvert fald. Så drengene de får kameraet med, og så skal de ud, og så skal de købe nogle ting til os, som vi skal gå i dag. Og jeg er lidt spændt på det. Jeg hader sådan noget. Men nu må vi se, hvad det bliver. Nu skal vi i hvert fald ud og have noget spise. Er det rigtigt, Tobi? Om bag, Oscar. Vi kører ikke for dig om bag. Oscar, om bag. Jeg synes godt, Nico. Jeg skal ikke have mig filmet, men jeg har jo gået tilbage. Om bag. Nej, den er kørt. Okay. Yes. Hvad er det? Er det lige noget skole, Sebastian? Ja. Det er en skole. Det er det, jeg spiller fodbold. Vi skal i kantinen nu. Oscar, han er weak med, så han er ondt, han kan ikke gå. Han går og væser os, fordi han har så ondt med sin ben. Nej. Og så lidt sodavand i. Det minder lidt om Sprite. God sommer. Jeg går og snakke for første gang i ens liv. Jeg spiser aldrig igen. Stroganoff. Jeg har fået pisse albu. Faktisk ret af mandud der. Welcome. Hej alle sammen. Vi er nu på vej ud for at købe tøj til Nikolaj og Anne. Fordi det er sådan, at de prøvede at køre chancen på os med, at de måtte vælge vores tøj i aften til vores lyskrydsfest. Men det ender selvfølgelig med at bide dem selv bagi. Så nu er vi på vej ud for at vælge deres tøj til i aften. Og vi har de helt rigtige idéer her til, hvad der kommer til at ske i aften, så det skal I glæde jer til. Man skulle ikke tro det, men det er mig og Chris' første tur om bag YouTube, men to erfarne gutter, leaderen her og Chris med på slæb. Vi ses, og vi holder jer opdateret løbende under den her meget spændende proces. Hvad kæft, mand. Det er nemt, der er YouTube. Vi vil lige fortælle jer lidt om vores planer, fordi det er nemlig sådan, at
Hver onsdag hernede i Magaluf, der har vi lyskrydsfest. Det vil sige rød, gul eller grøn. Og I kan jo nok godt regne ud altid, hvad Nico og Anne er, som de er stort set eneste. De er selvfølgelig røde, fordi det er jo et sødt lille kærestepar. Og det, der vil pisse dem rigtig meget af, det var, hvis en af dem ikke skulle være røde. Det vil sige, at vores plan er lidt, at vi giver Nico et rødt outfit, og så giver vi Anne P. et grønt outfit, fordi han kommer til at gå amok. Og det vigtigste er på den her tur, det er, at vi finder et outfit, hvor vi ikke bliver skældt ud af Nikolaj over, han bliver sur. Og hvor vi måske har taget noget, der måske er lidt for nedringet, og måske ikke så skjuler noget. Så vi prøver at passe lidt på, men vi holder det selvfølgelig. Ja. Her er vi på vej ind i Teddy, som er shoppen, hvor man kan finde alt til 1 euro. For eksempel, så har vi en masse sokker her, og en masse bolde, som man godt... Som man godt ved. Jeg leger lidt med. Det her, det er jo min personlige favorit. Det er vandbolden. Så første stop på vores mission, find tøj til Nico og Anne. Det gik ikke så godt, fordi at vi vil rigtig gerne have noget i rød og i grøn. Og det var der simpelthen bare ikke særlig meget af. Så lidt ærgerligt, men vi fortsætter kampen og tager videre til en anden butik. Heldigvis så er det sådan i Magaluf. Der er en masse af sådan nogle små butikker, hvor de har alt muligt. Så vi skal nok finde noget godt. Okay. Den følgende plan lige nu er gennemtænkt af leaderen og Chris, og det er, at vi vil gerne give Nikolaj noget tøj, som er grimt, men som folk tror, han måske godt kunne have fundet på at tage på. Så vi har fundet en grim rød polo, og så tænker vi at køre en fed kasket, som han kommer til at elske. Nu er vi på vej tilbage til Teddy, fordi som sagt så har vi fundet den flotte røde polo til Nico, og så synes vi også, at han skal have en kasket på. Vi har set, at der var nogle ret seje kasketter herinde, så det går vi lige og kigger på. Så har vi en king-kasket, fordi Nikolaj er selvfølgelig kongen. Så fordi Nico er en stor pige, så har vi selvfølgelig fået nogle bukser i ekstra fed, så dem skal han sgu have på i dag, for det passer pissegodt til den røde polo. Så har vi også fundet lidt til Anne. Nogle flotte joggingbukser, så hun godt kan matche Nikolaj en lille smule. Og en flot gurtig gris. Og som I kan se, så er det selvfølgelig grønt. Så Nico, han kommer til at blive rød, og Anne P. kommer til at blive grøn i dag. Så blev vi færdige med at handle ind til mor og far, aka Nico og Anne. Og vi glæder os meget til at komme hjem og vise dem, hvad de skal have på i aften til vores sidste lyskrydsfest her i Magaluf. Og det bliver den vildeste aften. Alle gæsterne kommer til at elske det. Ja, vi ses. Fuck, jeg glæder mig. Er det nu? Er det nu, vi skal stå? Ja. Hvad er det nu? Ja. Okay. Hvor er det bare nemt at være YouTuber, så skal de bare stå og lave deres videoer. Og hvordan? Filmer du det? Jeg ved ikke. Hvor er det sluk? Sluk nu. Hvordan sletter man? Jeg ved ikke, hvordan man sletter. Nu her, når vi alligevel går og på vej hjem til Nico og Anne med deres nye tøj, så er det jo sådan, at når det her engang kommer ud på YouTube, så kan det være, at jeg kunne bruge jeres hjælp, fordi at jeg har under hele sæsonen rigtig godt kunne tænke mig en ny telefon. Og mit mål har jo ligesom været, at jeg skulle gøre så mange ting for Nico og Anne som muligt, at de til sidst vil give mig en ny telefon. Og jeg er simpelthen gået så langt nu, at jeg har fået tatoveret deres initialer, eller hvad fanden man siger, på mit ben i et hjerte. Og jeg får stadigvæk ikke nogen ny telefon. Jeg følger Anne hjem, når hun er alt for fuld. Jeg ved snart ikke, hvad jeg skal gøre mere. Så hvis I har nogle gode idéer derude, når den her video engang kommer ud, så må jeg lige skrive ned i kommentaren, så tager jeg imod dem. Tak. Nu er vi altså på vej ned på deres værelse for at se deres reaktion på deres outfit til i aften. Det er vi meget spændte på.